Goddag, velkommen til Wine Factory. Mit navn er Rasmus Greis, og ved siden af mig har I Tobias Ligti. Yes. Og Tobias, det her, det kunne godt gå ind og blive et legendarisk afsnit. Det kunne godt gå ind og blive et afsnit, der skulle linkes til ud i siden. Nu ser jeg, og det, det er det kun det bedste. Nu ser jeg godt, det går, ikke? Det er det bedste, vi har herude i siden her. Det var faktisk den side. Ja. En af siden. Det må jeg da lade. Ja. Og hvorfor kan det potentielt være det? Fordi det her, det er nok noget af det mest ekstreme, vi kommer til at smage på bloggen. Altså ekstremt på den gode måde. Håber vi på. Med tanke på, at vi jo smager lidt mesisk. Vi smager mange ekstreme ting, ja. Men det her, det er jo, viner, ligesom er anerkendte, højt respekteret, og så er det stadig ekstremt. Præcis. Snakker, det er kombinationen af det. Præcis. Vi snakker rosévin, der er 13 år gammel. Bare det. Vi snakker hvidvin, der er 20 år gammel. Og som jo altså er current releases, det er det friskeste. Jeg vil sige, hvidvinen, der har de udgivet 2006 og 2008 efterfølgende. Okay. Nej, undskyld. Ja, man sidder faktisk i 2000. Det skal man ikke blive det her hus. De har udgivet 96 og 98. Okay. Og det er det 93. Ja. Rosé'en 2000, det er current release. Ja. Der er ikke noget nyere på markedet. Nej. Det er den her. Og nu springer vi sikkert også nogle videre over sådan forståelsesmæssigt, fordi det er jo Lopez de Heredia. Mm-hmm. Der var den, du udtalte. Ja, Lopez de Heredia. Ja. En af de mest respekterede, en af de mest anerkendte producenter i Rioja. Meget, meget ganske kort om Rioja, så er det jo selvfølgelig, vi kender alle sammen Rioja, en af de to DOC-klassificerede områder i Spanien. Meget, meget respekteret, laver typisk meget sådan traditionelle vin, der har fået lang fadlæring. Det der skete, det er, at Rioja, ligesom resten af Spanien, har delt sig op i to sådan modpoler. Mm. De modernisterne, som mange er gået hen over, Muga for eksempel, er en anerkendt producent, som har bevæget sig over mod det moderne. Og så er der dem, der har beholdt den traditionelle stil, for eksempel Ygay og Lopez. Og Lopez, altså, som ligesom står som nogle af de sidste faktisk. Ja, du kan ikke huske, når de startede, synes jeg stod på. Jo, 1877 er de startede. Ja, så sådan 130 år gammel. Og de holder stadig fast i gamle principper. Og det betyder, at den her hvidvin, den har lagret 6 år på fad. Racked twice a year, står der. Mm. Så det er omstikket. Omstikket, ja. 2 gange om året. Og det er jo altså hvidvin. Det er det. Som man altså bare på den måde behandler meget traditionelt, kan man vel sige. Det må man sige. Og druesorterne, det er Viura, 90%, og Malvasia, 10%. Ja. 6 års fadlæring, og så derefter masser af flaskelæring. Ja. Til vi nu her sidder 20 år efter høsten og kan smage. Og det er jo også den her traditionelle ting med, at vi frigiver det fandme først, når vi synes, vi det er helt og sådan ting. Og jeg vil sige, altså, nu skal vi nok tage et pænt billede, så I kan nyde det her label. Jeg er fuldstændig forelsket i den her gammeldags måde at lave labels på, og sådan bagved, så er der sådan vinranker sådan nede af baglæggen. Ja, altså, det er ikke det virkelig gammeldags, det her. Ja, det er. Og det er deres reservehvid, men jeg har faktisk fundet ud af på deres hjemmeside, der findes også en granreserve. Og det er vi lidt ked af, at vi lige har taget med her, fordi vi troede, det var det bedste. Men det er en reserve. Ja. Så lad os smage på det. Jeg duft til det. Altså virkelig, ikke engang super overgylden farve, men mørk farve, ikke? Jo. Meget speciel duft. Med det samme form af det der salte ting. Ja, svampet også. Ja. Saltsyltede citroner, synes jeg, er en god nu. Det dufter lidt umiddelbart som hvid begonje, faktisk. Mm. Altså, den har nogle af de der noter, som... Hvor det er fede på fadet, men jeg synes, der er noget svampethed over det, som også man kan finde i hvid begonje, ikke? Ja, præcis, det er det. Fadet er markant, men det er utrolig behageligt. Mm. Og der er stadig noget floralitet over det også. Det synes jeg nemlig, at det er vildt ved. Ja. Og det, altså, det er sikkert også en anden rum, men hvad jeg har i hvert fald tit det her sådan friske, blomstrede ting. Mm. Jeg vil sige, at der er både nogle friske noter og nogle modne noter i det stadigvæk. Det, der er vildt, når man sidder og smager på det, det er, det føles lidt gammelt. Mm. Altså, det her, det er 20 år gamle hvidvin, der stadig har ungdommelighed og friskhed i smagen. Det har masser af virkelig sådan rå smør, du tager en bid af, sådan en lurpak, saltet. Du lige tager en bid af, det har fadet. Det her, det er et floralt aspekt, men det har stadig også noget frisk frugt, altså noget sådan frisk pære over sig. Ja, den der sådan smørting, den er helt sindssygt. Og den er virkelig sådan,
det du har i munden, ikke? Og så bare sådan helt ubevidst kommer bare til at synge det også, i stedet for at spytte det ud. Fordi det er bare så lækkert. Det er, det er sådan, når du lige har sunget den, og du åbner munden, så sidder og smasker, og det sådan, det begynder at tørre ud. Så den der intensitet lige pludselig i smagen, den er sådan helt overrumplen. Det er sådan, der er virkelig meget, der kommer lige der i mellemspillet mellem selve smagen og så eftersmagen. Og så den her lange, lange eftersmag, som grundet det her sådan salte syren, som også er super lækker, som du sidder og bliver ved med, og munden med løber i vand igen og igen. Og sådan, det er interessant vin på den måde, det er både komplekst og lækker. Præcis. Virkelig, virkelig. Delicious factor og kompleksitet og... Der er bare sådan en brunet smør, der bliver med at køre. Jeg sidder bare ved med den der pande, der bare er brunet af i smør. Ja. Og man føler slet ikke, altså... Hvis du ved det her for mig, jeg skulle gætte overgang på det. 5 år gammel eller sådan noget. Altså, ja. 5-10 år gammel max. Ja, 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 altså, jeg vil aldrig gætte på 20. Det er helt vildt. Yes. Godt nok. Så måske videre til... Rosé. Ja, jeg vil gerne... Ja, for det er måske, altså jeg glæder mig også til hvide. Jeg har smagt den hvide før, og jeg ved, hvad den hvide kan. Det er lækkert, men det her, det er lige nogle valnødder. Nødder. Det er specielt valnødder, synes jeg. Kommer tydeligt igennem lige pludselig. Og det her er jo altså også min, nu, vi skal jo også lidt igennem den, sådan, så det er let tilgængeligt, det her video, men jeg vil sige, det her det er min, jeg godt kunne tænke mig at sidde bare en time, og bare sidde for lov til igen til den, igen til den. Så har vi det her, og det er måske det mest ekstreme, jeg har været ude for. Altså rosévin. Ja, for rosé, ja. Det er rosévin, det er jo sådan noget med, jamen bare generelt, fordi rosé, det er sådan noget, man har en idé om, at det er noget, man skal drikke sådan 1-2 år gammel. Altså hvis du drikker rosé nu, der er forstået med 10, så man tænker sådan, ah, det er noget gammelt noget, det har stået på tingene længe. Helt sikkert, altså jeg vil sige, når jeg står på tingene og prøver at sælge rosé, hvis jeg ikke har sådan den nyeste årgang, så er folk sådan lidt, jamen er den ikke for gammel? Ja, det er virkelig noget, faktisk... som, ja. Det her, det er rosévin for 2000. Det er 13 år gammel nu. Det er den nyeste, de har udsendt. Ja, det er den nyeste frigivelse, ja. Det har fået 4 års badlæring, og igen, rat twice a year. Ja. Altså, det er et blend, der hedder Tempranillo, 30%, Grenache, 60%, og så igen den her Viuda, 10%, som vi havde med her. Så Tempranillo, som jo... 30% Tempranillo, ja. Og det har nok helt sikkert også givet noget farve, fordi altså, den er jo selvfølgelig ikke den mest røde rosé, jeg ser, men det er jo heller ikke sådan helt lyst. Men altså, det er det her med at tage sin rosé også sindssygt seriøst. Jeg er sådan, jeg er helt forelsket med det her, uden at smage det, ikke? Det vil sige, når jeg tænker på sådan en stor rosé rundt omkring i verden, tre steder tænker jeg uden bare på champagne rosé, kommer ikke under, og så Tavel i Sydfrankrig, som laver nogle store roséer, og så Heredia. Ja, jeg tænker også. Jeg tager vel det her i Provence eller noget. Jeg kan faktisk ikke huske det. Men nej, jeg mener, det er sådan selvstændigt. Ja, fordi Provence tænker også på med rosé. Men det er som sagt mere de der sådan friske ting, der bare skal udgives hurtigt. Præcis. Godt nok. Lad os smage det her 13 år gamle rosé-vin. Spændende, sådan det er eddike. Altså, jeg vil sige, umiddelbart sådan noget sfjerrinote over det. Helt sikkert. Det her vil jeg sige, i modsætning til den her, hvor man godt kunne blive narret, så er det her tydeligt moden vin. Ja, det er moden. Man kan godt dufte det for mange år på banen. Ja, og jeg vil sige, farven er jo også gået stille og roligt over i denne her sådan nærmest fersken farve. Ja, orange fersken farve ting. I modsætning til den sådan helt røde ting. Der er da klart en sjernote. Det dufter meget moden. Jeg vil også sige, den virker moden. Ja, det kunne måske være, at den havde været bedre for 3 år siden. Altså, ja, ikke, men... det kan godt være, hvis der er udsendt en ny release, så jeg ved ikke, om man laver rosé eller hvad. Men selv næsen virker meget moden. Ja. Og det der friske, som folk eftersøger i rosé, det er der ikke her. Nej, der er ikke sådan nye, friske hindbær- og jordbær-ting. Det er ikke det, man får her. Overhovedet, men også ilder lidt, så kan du sagtens finde noget frugt bagved, men det er selvfølgelig ikke frisk frugt. Det er bare sådan, du kan finde de der røde, hindbær-røde jordbær. Så er det bare sådan meget modne jordbær, meget modne hindbær. Virkelig, altså det er nærmest været sådan en grød, der har stået og kogt godt. Ja. Eller også så er vi over i sådan noget altså, syltede ting, eller sådan noget. Ja, der kommer helt sikkert mere luft, mere frugt med lidt luft.
så bare sige, så ved den her sorte glas, ikke vil gætte brug til vin. Du tænker, at den er så kraftig, og så ja. Den til den kraft, der er i det. Mm. Det er ret vildt. Og det er helt sikkert også syre til sidst. Der er stadig syre. Jeg synes også strukturelt, så er det her fantastisk. Jeg savner dog en del smag. Det var en del dybt. Det er ikke det bedste rosé. Jeg er lidt en smule skuffet. Jeg havde lidt høje forventninger til det. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at smage. Man kan også mærke energien lokalt. Ja, falder lidt. Kunne de bare have indfriet vores ønsker. Men ja, jeg havde også sindssygt høje forventninger til det. Vi har nørdet det. Vi har gået sådan og hypet omkring. Nu havde jeg fået fat i den her rosé, fordi det skulle smage sammen. Jeg sendte en masse token sådan lidt. Se hvad jeg har liggende. Og han var bare sådan, du siger til, hvornår vi skal smage det. Så drikker vi det. Fordi vi har gået og snakket om den her rosé længe. Og så er vi bare fans af huset, som laver. Og det er heller ikke nogen helt billige ting. Jeg kan ikke huske de præcise udsalgspriser i Danmark. De retail. Men kig noget, så noterer vi det. Men jeg mener, det er sådan noget 280 kroner. Og det her det er lidt mindre, men stadig er det sådan noget over 200 kroner. Jeg er ret sikker på. Godt. Men nu ser vi rigtige priser under, selvfølgelig. Yes. Men jeg synes godt, vi kan lave en anbefaling, selvom vi ikke har de præcise priser, hvis det er sådan bare cirka det. Skal vi starte med hvide? Ja. Lad os lige den. Har du nogle afsluttende kommentarer? Nej, roséen, jeg synes sådan, der er noget fylde, der er også lidt smørhed i finishen. Hvor jeg tænker sådan hurtigt hvidvin, hvis jeg fik den blind. Men hele vejen igennem, jeg mangler bare et eller andet. Altså, jeg mangler noget. Hvis man prøver stor moden rosé, der stadig er i live, så er det tæt på den, ja. Men hvidvin? Anbefalinger? Ja. Altså, det er svært at sige godt køb, fordi folk skal virkelig ville det her. Men hvis man vil prøve noget ekstremt, godt køb. Ja, jeg synes godt, man kan godt køb. Jeg synes, både for dem, der vil det ekstremt, men også for dem, der vil prøve en stor hvidvin. Jeg havde faktisk forventet, at det her ville være sværere tilgængeligt, eller at det her ville være mindre tilgængeligt, end det er. Jeg synes bare, det smager pissegodt. Det smager virkelig godt, og hvis man kan stå på Gunny, prøv noget lidt andet end det. Prøv det her. Lopez. Godt køb. Og pointmæssigt? Den er svær at sætte point på, synes jeg. Men jeg er over 90, jeg er på også. En 93 point. Det er også. 93. Jeg sidder og... Jeg har bare gørt. 93. 93 til... 93 til... Ja, det synes jeg Lopez 1993. Det var meget godt, altså. Det var ikke med vilje. Men det synes jeg bare, den fortjener, at den er kompleks og ekstremt. Så har vi roséen her, som jeg er lidt skuffet over. Meget skuffet over. Jeg er meget skuffet. Og Tobias, jeg er lidt skuffet. Ja, meget. Det smager stadig godt. Det er rosévin, der er vellavet. Altså, virkelig god vin, og man kan jo nok forveksle med hvidvin, hvis man får det. Du starter med at sige, at man kan forveksle med rødvin. Det synes jeg også, fordi den er kraftig. Men der er nogle... Især i finishen får jeg bare hvidvins. Ja. Men det er så også den her hvidvin, jeg refererer til. Ja, stor hvidvin. Stor fed hvidvin. Ja. Jeg er nok til punkt, jeg er nok neutral på den. Ja, neutral til køb, ikke? Lad os bare sige neutral. Neutral, synes jeg, for det er også lidt svært at anbefale. Altså, man skal virkelig ville det. Ja, præcis. Man skal ville det for at købe den. Og pointmæssigt, der ligger jeg... Altså, jeg ligger... 80. Jeg ligger midt 80. Og jeg ligger lidt højere. Ja. Altså, jeg siger 85, du siger... Jeg vil nok sige 88. 88. 2. Så lad os sige det. Okay. Det var næsten perfekt. Han var hurtigere sådan noget.